Det her det er Starforge. Og nu er der nogen, der tænker, Robin, det her ligner lort. Det lagger, og ja, det gør det. Det er en meget, meget early beta. Eller early beta, det er pre-alpha. Det er ikke engang det, vi kalder alpha nu. Det er egentlig bare playable. Det kan spilles. Og det kan minde lidt om Minecraft. Og jeg synes, det er et ret interessant koncept, de har fået stadig på benene egentlig. Fordi det fungerer faktisk okay. Ingen tal som et 3D Minecraft, whatever. Meningen er så selvfølgelig, at det skulle være noget, der skulle være... At det skulle være et spil, der sådan bare uendeligt ligesom Minecraft, og har lige så meget, du kan lave, hvad du har lyst til, gå op i rummet, finde materialer, og alle mulige gameplay modes, alt sådan noget. Det er grunden til, at vi viser det frem, er egentlig, fordi jeg synes, det var lidt interessant, og selvfølgelig systemet ser ud til at fungere allerede fint nok nu, men der skal virkelig meget polish til, men det her, det er så lavet kun 2 demser. Og selve engine er ret godt lavet. Se her, så har vi nogle byggeklodser. Vi kan se lige nu, at det ikke er særlig hurtigt. Og det her er på noget af det dårligste grafik. En af de dårligste grafikindstillinger, man kan have. Og nu kommer jeg til at klikke på alle mulige bokse rundt om uden for spillet, fordi jeg kører det i windowed. Og så kører det helt ud i kagen. Men kan du se, så kan vi for eksempel bygge. Så kan vi for eksempel bygge. Sådan der, nu fangede jeg cursoren. Du kan se, det kører ikke så godt endnu, men det er altså ret impressive på den måde, det er lige nu. Du kan se det her, med at vi kan lave de her 3D bygninger direkte i spillet live, og det med at det sætter rimelig godt ud, altså. Ændringer og sådan noget. Der er en masse forskellige tilesæt her. Det fungerer faktisk okay godt. Så her har vi nogle andre blokke og sådan noget. Og vi kan kutte træerne ned. Det synes jeg er lidt sjovt, den måde jeg ikke gør det på. Så kan vi gøre sådan her. Sådan der. Så hiver vi træet op. Sådan. Uup. Jo. Og så falder træet. Sådan. Okay. Og i deres video, når det er udgivet her. Den er beta, der er vist i dag er udgivet den eller sådan noget. Der er lige vist mange flere ting frem, end der er i den her. Men det er en meget, meget tidlig build, som der står. Og det er egentlig lidt for, hvad vi så selv spillet går ud på. Det er gratis at hente, og det bliver også gratis at spille i fremtiden. Så vi kan hive det træ op her. Wee. Men det er så ikke noget af det fede ved det. Så er der så også, man kan spawne. Man kan skyde. Og du kan spawne fjender. Så kan du lægge en fjende der. Så kan vi se, hvor kommer den fra. Der har vi den. Så kan vi have en laser turret. En rocket der. Slow motion. Noget af det, jeg synes, der er mest impressive ved det her, det er det, at der er rimelig meget fysik i i den måde, du bevæger dig på. Bemærk der. Bemærk, hvis jeg spawner en hammer. De her er nok noget af det mest awesome, der er i det. Det er sådan en hammer, den kører rundt, og så kan vi hoppe op i den. Så bliver den bare smadret. Og hvis du støder ind i noget, så bliver du faktisk sådan stødt til siden med sådan noget, så du finder. Der er sådan et rimelig godt system inde med det. Oje! Det er ikke tit, du ser det der i et spil. At de har sådan noget fysiksystem i det. Sådan noget her. Det ser du ikke ret tit i spil. Jeg synes, det var ret impressive. Det er ret... Hvad kalder man det? Ret syret lavet. Så... Altså... Som sagt, det her det er ikke noget, der er færdigt endnu, men... Det har godt nok, der er et potentiale i det her. Hvis det kunne blive hen og blive optimeret og blive hurtigere og få tilføjet alle de ting, jeg gerne vil tage på det her, så tror jeg, det kunne blive rimelig succesfuldt. Så hvis I gerne vil prøve det, så kan I gå ind og YouTube Starforge. Og der kan I finde det her. Og ja,
Det er sådan sagt gratis at hente, og det er 300 megabyte at hente der, så det er det værd at prøve. Lige nu er der så ikke det med det, at kan være, at komme uendeligt ud i rummet, og det der, det er der ikke endnu, og det uendelige terræn er der heller ikke, men hey, det virker. Og de har allerede en del klar, som der ikke er udgivet endnu, som de viste frem i deres video, der det udgav der. Så fald lavede jeg lige et uendeligt hul der. Fuck. Det virker virkelig det der med at lave huller. Så det her hul skulle den. Fuck. Nice. Fuck hvor fedt. Okay, det har jeg ikke prøvet de andre gange, vi har lige prøvet det, men nu har vi faktisk lige lavet vores egen lille grotte endda. Hvad hvis vi laver sådan en herinde? Så prøver at få den til at slå rundt. Oh shit! Nice! Hvad så hvis vi prøver at gå ind i den? Så burde de blive smadret rundt herinde. Åh, nice! Du kan se, jeg rammer faktisk kanterne og det hele. Og det er lavet i real time. Ret godt lavet. Hvis ikke det var fordi det laggede, så var det her rimelig lavet. Men ja, det er meget tidligt det her. Og det fungerer meget sjovt, så jeg vil sige, prøv det. Det er et sjovt koncept, og det fungerer rigtig godt. Og okay, hvad sker der her? Jeg faldt igennem gulvet. Og okay. Jeg er lige faldet igennem gulvet og kom op igennem loftet. Nice. Jeg er magisk. Men som sagt, det kan hentes på starforge.com. Og jeg vil sige, hent torrenten med det. Nej, torrent er ikke altid lovligt. Fordi i det her tilfælde er faktisk ikke ret spændende. Selv har udgivet sådan. Og så er der så lige den sidste ting, det er at det er, at nu nok nogen tænker, hey, det er da ikke Minecraft, Robin. Ja, men tja, det er jo vel en channel med gameplay stuff, så jeg tænkte, det ville passe at udgive det her, så det kommer på min main. Så tak for så meget.